kan retur og sommertogt høre sammen, og på årets sidste majdag galt det besøget i Nyborg. Dronning Margrethe kørte traditionen tro gennem byen med Nyborgs borgmester Kenneth Mus og hans hustru Anita. På Nyborg Rådhus blev dronningen officielt modtaget og fik samtidig byens gave, en specialsyet kåbe, lavet af Nyborg Slots dragtlag, der syr middelalderdragter. Middelalderen mødte dronningen også på torvet, hvor der var spændende udgravninger i gang. Inden dronningen overværede balletforestilling i det fri foran Nyborg Slot. Indenfor på slottet så dronningen de seneste restaureringer, ligesom hun mødte larvet, der havde syet den gave, som dronningen fik fra byen. Dronningen hørte også om fremstillingen af de enestående dragter, som blandt andet bruges til det berømte årlige Danehofmarked. På Nyborgværkstedet, der er et samlingspunkt for borgere med nedsatte fysiske og psykiske funktionsevner, besøgte majestæten glaskunstværkstedet. Og dronningen prøvede selv sine evner af. Besøget her sluttede med kaffe og indianerdanseopvisning. På Nyborg Destilleri så dronningen, hvordan det gamle godstogsværksted i dag bliver brugt til fremstilling af whisky, rom, gin og brændevin af fynsk frugt. Tilbage på havnepladsen gav lokale kunstnere smagsprøver på deres mange talenter, inden dronningen stillede op til holdfoto med dagens motorcykelbetjente. Og gik ombord på Dannebrog for at gøre klar til aftens reception. Den dejlige dag i Nyborg blev afsluttet med et smukt fyrværkeri. Billedbladet, Danmarks royale ugeblad.